Komm ind. Sit da. Jeg går ud fra, at du ved, hvad det her handler om. Nej. Jeg havde håbet, du ikke havde set det. Du kan vel nok forstå, at vi ikke kan have den slags her. Vil du ikke nok tænke over det? Nej. Farvel. Jeg vil ikke være på det her lortested.